Hej derude. Så er Nicky og jeg på vej hjem for at hente Simon, fordi vi skal til meet and greet i Jylland, et eller andet mærkeligt sted hos First Grade. Nu stikker du den ind. Nu skal Simon lade bilen. Nej. Jeg synes bare, det er så underholdende, at der er ikke noget display. Man skal ikke teste noget ind eller... Hej derude. Vi er lige kommet næsten over Fyn, så finder vi ud af, at vi har glemt Simon tilbage der, hvor vi ladet. Så vi er lige nødt til at køre tilbage. Så Simon, han er tilbage igen. Han kommer der. Hej. Velkommen tilbage, Simon. Har du hygget dig? Ja, det var fandme langt at gå. Så er vi midt på Fyn. Ja. Yeah. På vej til meet and greet. Igen. Ikke, Simon? Jo. Ja. Ikke, Nicky? Ja. Ja, så kom vi over Fyn, endelig. Og vi har Simon med i bilen igen. Det er mig. Så nu er vi godt kørende. Vi er der om cirka en, det ved jeg ikke, halv time eller sådan noget. Så er vi endelig kommet ind til First Grade, og vi har fået legnet vores tøj op. Man har stået op i så mange timer, som vi har lige nu. Jeg tror, vi har stået op i 4 eller 5 timer snart. Så får man ondt i benene. Så Simon, vi skal ind og noget æde. Er du frisk? Jeg er mega frisk på at få noget at spise. Ja, præcis. Okay, så kommer der en meget dedikeret familie her, Annika Topgaard. Så er vi ved at være ved vejs ende. Vi er ved at slutte vores meet and greet her i Jylland. Nu skal vi fejre IQ, som har fødselsdag. Og jeg tænker, at jeg er næsten nødt til at give mig gave. Så jeg tror, jeg giver ham en af mine overbybjørne, hvis jeg kan finde ham. Yes, nu har jeg fundet ham. Og der er lyd på. Der er lyd på, ikke? Jo, jo. Det skærer så meget. Tillykke med fødselsdagen. Jeg vil hellere have den rigtige bjørn. Ja, jeg ved det godt. Men okay, den her, den kan også holde mig tryg om natten. Og tusind tak. Er det min fødselsdagsgave? Det er din fødselsdagsgave. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Brother, selvfølgelig. Og skriv lige ned i kommentarfeltet. Tillykke med fødselsdagen til IQ. Yes! Alle sammen. Sådan der. Hej derude, nu går jeg på First Grade lager. Super fedt lager, som IQ og Jesper har herude. Mega nice. I fremtiden kommer jeg muligvis til at sælge min Årbybjørn herfra, faktisk. Det har jeg måske lavet en aftale med Jesper om. Nu må vi se. Lige nu der vil jeg stoppe min stream, eller min vlog, som jeg er i gang med her. Fordi at folk, YouTube og de kendte, og dem der arbejder her og sådan noget, de begynder at blive sådan lidt småfulde, og jeg har også fået lidt at drikke, og det er første gang i 10 år, jeg faktisk kan mærke, at jeg har drukket lidt, så jeg tror bare, jeg stopper den her. Så jeg vil gerne sige, have en rigtig fed aften, og tak fordi I så med. Husk at like og subscribe til min video. Hej derude.